Yes, god fredag, god weekend. Solen skinner igen her. Men det er fordi, der er ishammerne koldt ud. Så man skal ikke lade sig narre af. Jeg tror, det vil være forår. Nu skal man drikke ud solen og sidde og hygge sig på café og sådan noget. Så skal man i hvert fald have sådan en termodrag på og huer og handsker og sådan noget. Det er jo nærmest 0 grader derude. Jeg gider ikke, jeg ved, hvor koldt det er. Men jeg er så set færdig for dag nu. Klokken er 2:30. Jeg vil læse det der Anti-Tank Warfare på engelsk. Jeg har lige bestilt sådan en ekstern USB hard på 4000 GB. Der var en til 750 kroner med porto. Så den er på vej, men som ikke også havde penge i går på min kasket, så den er så næsten tømt nu. Så, men så min YouTube-penge, der kommer, kan jeg så beholde selv. Jeg skal så ikke bruge 1000 kroner af min YouTube-penge nu. De der 2700, jeg skal ikke bruge 1000 af dem. Tænk på, at jeg vil gå i seng nu og gnaske nogle kiks. Og læse det der. Så, jeg vil også lige uploade den her nu. Så man kan ikke komme godt igennem weekenden. Så når der kommer frem til mandag morgen, skulle jeg meget gerne have min lille opsparing i banken stadigvæk. Så må jeg bare sidde og glo her.